Fra 20. januar har Scala repremiere på A Clockwork Orange. Det er en rå, blodig og tankevækkende historie om den sygt syrede teenager Alex og hans bande. Scenen er et kunstværk, som vi i dette indslag fortæller mere om. Det er en kæmpe sølvpapirs vægmalerier, som er en vanvittig stor collage, sat sammen af en masse forskellige billeder, der handler om samfundets forfald. Så det er igennem mange forskellige tider hentet inspirationer fra kristendommen, fra Gud og djævlen sat op imod hinanden, men også lidt mere sådan graffiti-agtige teknikker, som peger på nogle af vores nutidens mere djævelagtige figurer, som for eksempel politiske karakterer eller også farer i vores samtid, naturkatastrofer, pesten. Ja, det ting, vi lige har været igennem, som gør, at vores samfund står for fald. Så er vi på Aarhus Teaters malerloft, hvor kunstværket er produceret. Her ligger alle skitserne, som er vores udgangspunkt for hele Clockwork-scenografien. Den måde, vi har lavet det på, det er det, man i gamle dage kaldte damsbærer, som vi så har krøllet, nu larmer det lidt, men krøllet. Og for at det kunne limes på lærredet, som vi har genbrugt fra andre forestillinger, så skulle vi have det rettet ud bagefter. Så vi har haft nogle lange baner af det der krøllede damsbær, og så kom man ellers først med den her gulvmoppe, og så glatte ud. Og så bagefter, så kom vi over med damsrumlen. Og det er jo ikke noget, vi ved på forhånd, så det er noget, vi har opfundet undervejs. Så var der en maler i den ene ende, og så en maler i den anden ende, og ned med sølvpapir, og så glatte efter. Og det har været mange stumper og stykker, så det har været en lang proces. Først at få det limet hele sammen. Den her for eksempel, den er 14 meter. Der er rigtig meget, vi har malet. Vi har malet omkring 600 kvadratmeter. Hvordan har du det med at lave et kunstværk? Altså, jeg synes, det er fænomenalt, og jeg skulle ønske, at det kunne hænge på et kæmpe galleri, fordi altså, malersalen har jo taget nogle af de der små skitser, som jeg startede at sætte sammen af collager en gang i tiden, og gjort det til det her 130 kvadratmeter store kæmpe vægmaleri. Hvor har du fået inspiration henne? Ja, jeg var... Første gang så var jeg på Møen i de her kirker med kalkmalerier og tænkte over den der måde, hvor på fortællingen i væggene snakkede om, hvordan man skal forholde sig til et samfund. Altså, at man, hvis man gør noget galt, så bliver man taget af djævlen, eller spist af djævlens mund. Eller hvis man gør noget godt, så kommer man i paradis. Og det er de her gode og onde kræfter, som står meget på spil i Clockwork Orange. Putin er også med i maleriet og kan nu købes som t-shirt. Til venstre, når man sidder og kigger kongeside, der kan man faktisk se, at der hænger Putin med atombomben i panden. Ja, det er meget sjovt.